Og vi kører. Her efter fyraften, der er der lige en ting, jeg skal have fikset, inden jeg futter hjem over. Og det er, jeg skal skifte nogle dele på min 3D-printer. Det her, det er min meget trofaste Creality CR10S. Og jeg har haft den i cirka 4,5 år. Og den har printet cirka 108 ruller filament. Og grunden til, at jeg siger cirka, det er, at jeg har 5 eller 6 ruller liggende derovre, som jeg har taget hul på, som der er mere eller mindre brugt af. Men når jeg siger 108 ruller, så er det talt i 108 ruller, jeg har brugt op, altså hvor jeg har smidt selve den tomme rulle ud. Så 108 ruller har jeg i hvert fald smidt ud, og så har jeg så de der 5-6 ruller, som der er brugt noget af. Og hvis man regner ud fra, at der er cirka en 200-250 meter på en rulle filament, i hvert fald den type, jeg kører med, jeg kører med en 1 kilos rulle, så svarer det til, at ja, man har printet noget, der ligner 27 kilometer. Så ja, den har kørt helt fint, og den har ikke rigtig nogen opgraderinger på sig, og den er meget stok direkte ud af kassen, som da jeg fik den i sin tid. Der er selvfølgelig nogle dele, der er blevet skiftet på den, men jeg vil sige, altså i forhold til, hvad jeg ser andre skifter, så er jeg tilsyneladende heldig sluppet, eller også passer jeg bedre på den, eller det ved jeg ikke. Bottom line er, det er ikke ret meget, jeg har skiftet på den, set lyset af, hvor meget den egentlig har printet. Og altså, det siger nærmest sig selv, at selve glasbænden her, den har jeg udskiftet. Jeg har udskiftet den 2 gange. Det her, det er den tredje, der ligger på. Og ja, jeg printer på glas, og så bruger jeg hårlak til at fixere tingene med. Jeg printer primært med PETG, og det er derfor, jeg bruger glas med hårlak ovenpå. Selve hotenden, som sidder her, det er den samme hotend, som maskinen den var født med. Jeg har en ekstra hotend liggende, og det gælder for øvrigt nærmest alt andet, hvad der sidder på 3D-printeren, som der kan være nødvendigt at skifte en gang imellem. Det har jeg liggende som reservedele. Og det er lidt ud fra, at det her er ikke et stykke legetøj for mig. Altså, det er et værktøj. Og i min verden, værktøj, som ikke fungerer, når man skal bruge dem, det er intet værd. Altså, så derfor så har jeg simpelthen dele til, at jeg kan fikse de fleste nedbrud. Selvfølgelig har jeg ikke printkort og sådan noget til selve printeren. Jeg har heller ikke strømforsyning, for eksempel. Altså, det har jeg ikke liggende. Det giver næsten selv en stepmotor. Det har jeg heller ikke. Men nærmest alt andet af sliddele, det har jeg liggende. Selve køleren til hotenden, den har jeg udskiftet, og den er udskiftet én gang. Og det er faktisk ikke så lang tid siden. Det er et lille halvt år siden, at jeg udskiftede emnekøleren. Fordi, så kan man sige, det var egentlig også min egen fejl. Det kunne godt være, at den kunne holde længere. Altså, den suger jo filamentstøvrester og det her stringing, den kan lave og sådan noget. Det får den suget op, og så ryger det ind og sætter sig i blæseren. Og ja, så kan man jo så pille det ud nogle gange lige med en pincet. Altså. Og det var også det, jeg gjorde. Jeg gjorde bare så den idiotiske version, og det var, at blæseren begyndte at larme helt vildt meget, på grund af, at der sad et eller andet filament i klemme midten i den, som ligesom stod og flabrede. Og i stedet for at stoppe printeren, hvilket jeg ikke havde lyst til, fordi den var midt i et job, så tog jeg en pincet, og så forsigtigt ligesom prøvede lige at fange det der filamentfnuller, som sad derinde. Og det var ens betydet med, at pincetten lige fik prikket ind i et af bladene på selve blæseren derinde. Lige pludselig så sagde blæseren helt anderledes og meget værre, fordi jeg havde fået slået det ene af de der blade af, som sad på blæseren. Så der blev jeg simpelthen nødt til at stoppe det der job, som jeg ellers helst ville undgå at stoppe, og så udskifte blæseren. Men altså, det var meget simpelt. Hjul har jeg udskiftet på den, fordi de bliver altså slidt, de der hjul, når printeren står og kører frem og tilbage. Og jeg har udskiftet bælte, både på min X- og på min Y-akse, fordi de var også ved at være godt trætte. Men ellers så er det meste på printeren altså bare, som den var, da jeg pakkede den ud. Men det, vi skal kigge på i dag, det er det her problem. Hvis jeg lige kan tænde. Det kan du godt høre, ikke? Det lyder ikke særlig rart. Og slukker den igen. Den lyd der, det er i hvert fald 2 blæser, som inden for den sidste uges tid virkelig er begyndt at have nogle problemer. Og det sker med sådan nogle blæser, og især, hvad jeg vil gætte på, er super billige blæser, der sidder inde i kontrolboksen her. Altså, sådan noget der. Det er små kuglelejer, og
på et eller andet tidspunkt, så bliver de bare trætte, og så begynder den at indimellem larme sådan, og det har den her gjort i et halvt år, der har den lidt, sådan lidt skummelt on off, men så den ligesom, ja, man kan godt høre blæserne, så ligesom kommer ud af vibrationerne, og så begynder de at køre normalt igen. Men nu siger den sådan konstant, og fuldstændig ligesom alt andet, der kører sådan små blæser ind i, som for eksempel server og lignende, der er min rå, kedelige erfaring bare, at sådan nogle blæser, som periodisk siger lidt grimt, det er okay. Man skal bare lige være ops på, at det bliver kun værre. Når det begynder konstant at lyde rigtig grimt, så skal man forberede på, at udviklingen er, at de lyder rigtig grimt, det er ikke til at holde ud at høre på. Og lige pludselig så løser problemet sig selv. Så holder de op med at larme. De introducerer så bare et andet problem, og det er, at grunden til, at de nu er holdt helt op med at larme, det er, at nu drejer de bare ikke rundt mere. Nu er de vildt stået helt af. Og det er ens betydet med, hvad de end skulle køle ned. For eksempel strømforsyningen i en server, eller nogle boards i en 3D-printer. De bliver bare ikke kølet ned, som de skulle. Og det vil sige, på et eller andet tidspunkt, så har man måske et helt andet og noget mere kostbart problem, end det der med, at man ellers burde have udskiftet en blæser. Og det er så det, som vi to, vi skal kaste os ud i her efter fyraften i dag. Det er, jeg skal lige have udskiftet alle blæserne, som sidder i den her kontrolboks. Så kan jeg også bedre komme til. Se. I denne her kasse her, der har jeg alle reservedelene til min 3D-printer. Og nu glemte jeg faktisk at fortælle før, at der er jo altså også nogle andre dele, jeg løbende har udskiftet på min 3D-printer. Og det er selvfølgelig selve nozzlen hernede og PTFE-tuben, altså det, man kalder Bowden-tuben. Det her, det er jo en printer uden direct drive, så den har en Bowden-tube på. Selve extruderen sidder heroppe og skubber så filamentet igennem tuben og ned i selve printhovedet. Og altså, jeg skifter nozzle cirka hver anden eller tredje måned på printeren, og jeg bruger altså de billigste messingnozzler, man kan få. Det er 0,4 mm, og det er dem der, der koster, hvad, 40 kroner eller sådan noget for en nozzle. Altså, jeg har prøvet at køre med de der, der er hærdet med alt muligt forskellige, og med rubinindsats og alt muligt. Og altså, enten er det mig, der er en klovn, eller også så holder de bare lige godt eller skidt. Til gengæld, så er de bare meget, meget dyre. Og det kan også godt være, at jeg sagtens kunne have brugt nozzlerne i længere tid. Men altså, jeg printer jo primært PETG på den her printer. Og det er ens betydende med, at jeg kører printhovedet omkring de der 230, 35 til 240 grader, alt efter hvilken PETG-type jeg kører med. Og sådan nogle Bowden tubes her, altså, de er ikke glade for, at man printer med så høje temperaturer, inden at tuben smelter altså lidt over tid, og jeg har lavet et afsnit for et pænt stykke tid tilbage omkring lige præcis det problem. Men det er også ens betydende med, at cirka hver anden eller tredje måned, så bliver jeg nødt til at hive tuben op og skære et lille stykke af tuben af, det stykke, der er smeltet. Og ved den lejlighed, der skifter jeg simpelthen selve nozzlen, når jeg alligevel er i gang, fordi når man piller nozzlen ud for at lave det her stunt her, så er der altid nogle rester af filament og alt muligt andet, der sidder i enden af nozzlen, altså den ende, der sidder op i selve heatblokken. Og i stedet for at stå og prøve at rense der sådan noget, der smider jeg simpelthen nozzlen ud, og så sætter jeg en ny i. Og på et eller andet tidspunkt, så er Bowden-tuben blevet så kort, at så kan jeg ikke blive ved med at cutte af den, og så sætter jeg selvfølgelig også en ny tube på. Men jeg vil sige, en tube, sådan en her, den holder i hvert fald et halvt til et helt år, indtil jeg har skåret så meget af, at nu skal den simpelthen skiftes, så er den blevet for kort. Men ja, jeg vil sige, nozzler, det er nok det, jeg skifter allermest på printeren. Men igen, hver anden eller tredje måned, så hvad er det ikke. Men det her, det er altså første gang, at jeg skal til at skifte blæser i denne her. Og først og fremmest skal jeg lige bruge nogle skruetrækkere. Og altså, den her behøver jeg da ikke skruetrækker til. Sådan der. Og hvad så? Der sidder nogle skruer her i siden og en omskifter.
Jeg vil gætte på, at selve strømforsyningen den ligger herinde bagved, og den bliver nok holdt fast af de her skruer. Så hvis jeg løsner dem, så rasler det eller andet rundt inde i boksen, som jeg ikke har styr over. Så jeg tænker, at vi kigger videre. Se, der er i hvert fald nogle skruer, der sidder her i bunden, som ser ud som om, de bare holder panelet her fast. Så lad os da prøve at se, om vi ikke kan få dem ud. Der er det altså praktisk at have et arbejdsbord, man kan tage tingene over til. I stedet for at stå og prøve at balancere med det her over på hjørnet af skrivebordet i stedet for. Åh, du sidder da helt vildt godt fast. Det er altid spændende, når man skiller sådan nogle ting herad for første gang. Hvad der egentlig sidder inde i. Hvad man kommer ind til. Og det er også derfor, jeg altid har for vane, at jeg lige kigger tingene efter udvendigt. Bare lige for at se, altså, som jeg sagde før med skruerne til selve strømforsyningen, at lige danne sig et indtryk over, hvad er det egentlig, der sker, når jeg løsner de her skruer? Hvad falder hvorhen? Så det er sådan noget, man lærer af rå, trist erfaring. Og den sidste. Sådan der. Og I kommer op i låget. Og de har alle sammen samme længde. Så jeg behøver ikke at bekymre mig for, at jeg kommer til at krydse eller andet der. Nå, lad os så se. Jeg havde ret. Der sidder i hvert fald en strømforsyning her, som bliver holdt fast af nogle skruer ude i siden. Og så lige med at holde fast, så den ikke vælter rundt. For jeg ved jo ikke, hvad der er inde bagved, den potentielt kunne falde ned i. Således. Okay. Lige med at passe på ledningerne. Altså, først og fremmest noget lys. Nå, men hvad er der? Der er printet til displayet, og der er en af blæserne, jeg skal skifte. Der er selve styreprintet, og så gemmer der sig her om bagved også en blæser. Og så sidder der jo også en blæser i selve strømforsyningen, og den er godt nok fyldt med alt muligt gustent. Okay, jamen lad os tage dem for en anden af. Den her blæser her, den er i hvert fald helt klart den letteste at komme til. Jeps, lad os se. Der var én blæser. Det var der noget af en stor kasse. Nå. Lad os satse på, at blæseren ikke er så stor indeni. Og der var en anden. Og jeg havde også købt en tredje for et pænt stykke tid siden. Nå, det var her. Sådan der. Det her ligner markeren til den, der sidder dernede. Nej, det gør den ikke. Det er nok den til strømforsyningen. Den er måske. Okay, hvad søren sker der? Det går jo godt nok. Det ser mere rigtigt ud. Der er også nogle skruer med affald. Og den anden her, den er nok til strømforsyningen. Jeg gjorde altså det, jeg gik ind på nettet og søgte på, hvilke blæser, der netop sidder i sådan en CR10S, ikke Pro. Og jeg vil så også sige, man skal ikke bare lige hoppe på, hvad der står på det første site, man finder. Man skal lige krydstjekke med en 3-4 andre også, fordi altså, ja. Der er altså folk, der sidder og kommer med råd derinde, som overhovedet ikke aner, hvad de egentlig rådgiver omkring. Så ja. Så man ikke ender med at købe en forkert blæser. Det ville være super ærgerligt. Okay, det var da sindssygt det her. Prøv lige at se. En kæmpe kasse. Også en meget fin kasse, må man sige. For at kunne holde den her lille bitte blæser. Det virker sgu lidt overkill. Men
Det var vist også en ret dyr en, jeg fik købt mig. Ja, det er nok ture. Altså, de her nærmest garanteret helt lydsvage blæser. Så man må også sige, at man får noget for pengene, når man får sådan en kæmpe kasse. Men nu er den affald. Så det her, det er blæseren, der skal sidde bag i. Jeg skal godt pakke det ud her. Og også sætte tempoet lidt op, fordi det var ikke så længe før, at jeg begynder at løbe tør for tid, og jeg vil have fikset den her i dag. Og det er nogle små fine stik og sådan noget til at... det var faktisk ret fedt. I denne her pose her ligger der sådan nogle små... jeg ved ikke engang, hvad pokker man kalder dem egentlig. Jeg har set dem før bare i store udgaver til 220 volt og sådan noget. Det her, det er sådan nogle samlemuffer, sådan nogle tryksamlemuffer, så man sætter en ledning ind i hver side af den, og så trykker man simpelthen den der lille orange dut sammen, og så sidder ledningerne simpelthen sammen, så man slipper for at lodde. Og det er super godt, for jeg kan allerede se hernede, at her, der sidder to ledninger. En rød og en sort til blæseren her. Men på den her blæser her, der sidder en rød og en sort og en hvid. Og det er jo fordi, at det her det er en garanti af en regulerbar blæser, som man også bruger i en PC eller sådan noget. Men det ændrer altså ikke på, at jeg kan sagtens bruge den. Jeg skal bare ikke bruge den hvide ledning. Men selve stikket herude er der jo tre ledninger ned i. Og det stik, der sidder hernede, er der kun to ledninger i. Så jeg bliver nødt til at klippe selve stikket af her, for at få forbundet det med ja, den her ledning her. Og der kunne jeg så gøre det, at jeg lodde det sammen. Det var en det, jeg umiddelbart mentalt havde planlagt mig frem til. Det var, at jeg ville bare klippe ledningerne over og samle dem igen og lodde dem, og så sætte noget krømpeflex rundt om. Men det kan jeg jo så slippe for. Nu kan jeg jo bare klemme dem sammen med den her, så det er jo helt fint. Så langt, så godt. Nu har jeg fået skiftet de to blæser inde i kontrolboksen. Den ene blæser, den der, som sad bagerst. Altså, jeg havde jo fået de der fine orange samlemuffer med. Men altså, ja, det er ligesom om, at ledningerne, de var simpelthen for tynde på Nocturen, altså den nye blæser. Så den kunne ikke rigtig klemme rundt om muffen. Så jeg gjorde simpelthen det, at jeg gjorde det, som jeg egentlig ville have planlagt. Jeg klippede ledningerne, afisolerede dem, lodede dem sammen med noget krømpeflex rundt om, og så var det det. Så altså, ja, det var jo ikke nogen ændring i planen som sådan. Det var den oprindelige plan. Men nu mangler der altså lige den sidste blæser, og det er den, der sidder her i strømforsyningen. Det letteste ville selvfølgelig være at tage alle de her stik ud af strømforsyningen, fordi så kan jeg virkelig arbejde med den. Men omvendt så har jeg sådan et, altså, nu sidder de bare så godt fast. Så jeg tænker, at det vil være dumt at begynde at prøve at gøre det. Så må ikke, jeg kan forsigtigt skille strømforsyningen ad, selvom at stikkene stadig sidder i. Vi prøver i hvert fald. Kom nu, åbn der. Så er der flere skruer i. Det gør der sgu da ikke. Jo, der gør. Irriterende. Der sidder skruer heroppe i enden her.
Lad os se. Huh. Altså. Det ser jo rimelig... Kan du ikke ligge et eller andet sted? Kan du ikke ligge der? Tak. Det ser jo rimelig tilforladeligt ud. Og jeg tænker, at jeg gør det samme, som jeg gjorde før. Jeg klipper bare ledningerne, og så simpelthen lodder de nye ledninger på. Det er vist det letteste. Så, færdig. Slut. Jeg skal nok gøre det, at jeg lægger en liste ud i beskrivelsen på den her video, så du kan se, hvad det er for nogle blæsere, jeg har brugt. Så hvis du selv har en CR10S og har lyst til at udskifte blæserne, så ved du, hvad det er for nogle blæsere, du skal købe. Det kan også godt være, at jeg lige lægger nogle links ud til nogle af de steder, hvor jeg ved, at man kan købe delene lige nu og her. Og altså lige i øjeblikket, hvor at alting er usikkert omkring det her med også elektronikdele, om man kan få dem, og hvor man kan få dem fra osv. Altså, der er ikke nogen garanti for, at de links, jeg lægger ud, at de også nødvendigvis virker, eller at det er på det tidspunkt, hvor du sidder og kigger, at blæserne så også er på lager. Men så har du i hvert fald beskrivelsen på, hvad det er for en type, du skal bruge. Nå, lad os få den på plads igen og se, om den virker. Hvor er jeg lige skulle skrue den her på også?